Hej alle sammen, velkommen tilbage til med Euro Truck Simulator Let's Play, hvor det gælder om med hårdt arbejde at komme op og få en masse lastbiler og komme igennem stort set hele rækken af, hvad der findes, og så forhåbentlig slutte ud med den største af den største. Hvis I ikke har set min sidste episode, så synes jeg, at I skal gå ind og se den inden, fordi så kan I se, hvordan vi er havnet op på Færøerne. Vi er på vej ned til færgen igen. Jeg havde en meget, meget lang tur helt ud fra den anden ende af Færøerne og ned til båden, som holder hernede, og den tager vi, og så skal vi til Island med 4 tons brint. Jeg kører lidt forsigtigt her, fordi det brint der, det er ret så brandfarligt. Men det er planen, og det kommer til at koste en frygtelig masse penge i færgebilletter, men jeg håber, at vi op fra Island kan få en rigtig, rigtig god fragt over på fastlandet igen, og så forhåbentlig bare den nedad. Nu skal vi ind og have fat i en færge et eller andet sted. Den holder derinde. Jeg er nødt til lige at finde ud af. Så lige håndbremser. Der står en mand herude. Ham er jeg nødt til lige at skulle snakke med. Han må vide, hvad vi skal. Ham tager vi lige her. Hej, hej. Jeg skal et smut til Island med det her. Jeg skal bare kigge på klokken. Han er nok snart fri. Jeg skal en tur til Island med det her. Jeg skal med det båd derovre. Skal jeg bare køre lige frem, eller hvordan ser det ud med det? Jamen, det er bare helt i orden. Det gør jeg bare. Tak skal du have. Nå, jeg skulle bare køre lige frem, og så skulle jeg ind på. Så kom vi da ind i lastbilen igen. Det var da mega godt. Så må vi se, hvordan vi lige kommer rundt her. Og egentlig bare, vi tager det spor her, så lister vi lige så stille derovre af. Vi ikke kommer til at holde alt for meget i vejen for nogen. Vi skal jo nok herind. Holde ved siden af de her, fuldstændig ligesom vi plejer, når vi er ude at sejle. Jeg er nok nødt til at køre en lille smule forsigtigt. Det bliver en lang tur, og jeg tror, at forhåbentlig er der lyst, når vi kommer derover. Det er i hvert fald min plan. Så jeg kører hen og parkerer her, og så rønner vi en smut til Island, og så ses vi, når jeg skal af færgen deroppe. Så nåede vi til Island, og det er dejligt vejr. Solen den skinner, og der er blevet lyst, så det er mega dejligt. Vi har en tur på et par hundrede kilometer op igennem de islandske fjelde og bjerge, og som man kan se, så ligger der sne ude i kanten af vejen. Så jeg har en eller anden forventning om, at der nok skal være glat på vej herop. Og så er vi jo nødt til at køre pænt. Fordi jeg har ikke så meget erfaring i at køre, når det er glat. Ikke lige den bremser sådan set egentlig fint nok. Ja, de har nok også strøget med et eller andet her, der gør, at der ikke er så glat. Fuldstændig ligesom, når vi strøger herhjemme i Danmark. Men det er dejligt at komme op og se noget andet landskab, end det vi plejer at se. Vi plejer ikke at se sne. Og vi plejer ikke at se de her sådan flotte, flotte bjerge, som er heroppe af. Jeg ved, at der er nogle steder på Island, der hverken salter de eller... Jeg ved faktisk ikke engang, om de salter på Island. Det går da forestille mig, det gør. Men der er i hvert fald nogle steder på vej rundt omkring over på Island, der er der heller ikke skrabt veje. Der vil ligge sne ude på vejen, og der ved jeg, at der er rigtig, rigtig glat. Fordi jeg ved ikke, om man kan se på vejen, når den er glat. Nu blev den faktisk en lille smule en anden farve. Det kunne jo være fordi, at det glatte er indtrådt. Her ligger der en lille smule sne ude på vejen også. Her ligger der i hvert fald sne. Så her er vi nok, eller sharp vil jeg nærmere kalde det. Så her er vi nødt til at køre en lille smule forsigtigt. Det er jo ikke lige optimalt at køre i sne og sharp med brint bagi. Men det er rigtig godt lavt. Det ser i hvert fald ud som om, at der er meget glat og der ligger sharp. Jeg vil egentlig hellere køre i ren sne, end jeg vil køre i det sharpværk her. Heller lige gear ned. Vi kommer nok ikke til at køre ret meget stærkere end det vi gør nu. Okay, hvis det begynder at gå lidt lige ud, men chancen for at det begynder at gå lige ud på Island er nok rimelig lille. Så det er bare med at holde tungen lige i munden, når vi kører herop af. Selvom jeg ved godt, at en lastbil den står utrolig meget bedre fast end en personbil om vinteren. Det er i hvert fald det, jeg har fået fortalt, og det skulle man egentlig også tro. Fordi hvis der er rigtig glat ude på f.eks. motorvejen, og jeg kører hver eneste dag,
og så man kører pænt inde i siden sammen med mange af de andre bilister, så kommer der altid nogle lastbiler og overhaler. Nok formentlig fordi de står rigtig godt fast, på grund af den vægt de har, og på grund af de formentlig også har nogle ret dybe mønstre i deres vinterdæk. Det går egentlig, det virker ikke som om der er synderlig glat, men det kan man jo ikke rigtig se. Vil det egentlig gerne lige ud, strække benene i det flotte landskab, og så lige kigge mig en lille smule omkring. Men lige her, der kører en bil bagved, kan jeg se. Det er værd at... jeg tænkte lige, det giver nok noget andet, hvis jeg bremser hernede af, men... gjorde det egentlig ikke. Nu bruger jeg bare motorbremsen, og så bare med at følge vejen. Ellers så går det galt. Og hvis man bare træder på bremsen hernede af, så tror jeg, at den begynder at glide rigtig, rigtig meget. Det er ikke planen. Man kan se, hvis man kigger i spejlet over til venstre, over, så kan man faktisk se, hvordan sneen egentlig støvet bagved. Her tror jeg ikke, der er glat mere. Men alligevel, så tror jeg nu, at ja, 50 km i timen anbefaler de, man kører, så vi kører faktisk en lille smule for stærkt. Nok hellere tage farten af, når vi kommer herhen i byen. Ingen grund til at blive uvenner med en hel masse. Nå, så kan vi dreje til højre. Så må vi finde et eller andet sted, vi skal ud. 266 km har vi tilbage. Så håber jeg jo selvfølgelig, at det er en god vej, ligesom den vi kører på her. Vi kan køre de her omkring 80. Tror du så, vi må køre 90? Okay, så er vi jo ret hurtigt derop, og så er min plan at finde en fragt. Jeg ved ikke, om jeg kan finde en fragt, der går direkte over til Danmark. Norge igen, eller man skal forbi Færøen. Det tror jeg ikke, man skal. Der må være en båd, der sejler direkte. Det her, det er bare mega, mega flot herudover. Jeg kan godt lige tage os den frihed og kigge lidt, mens vi kører lige ud. Det er mega flot. Og hvis det er sådan på Island, så kan jeg godt forstå, at alle mennesker siger, at man skal opleve det for at vide, hvordan det ser ud. Selvfølgelig ikke alle mennesker, der synes, at det er rigtig, rigtig flot med en masse sne og en masse is og bjerglandskab og sådan noget. Sådan er vi jo så forskellige, men jeg synes, det er rigtig, rigtig flot. Så kommer vi jo faktisk op til en lastbil her. Jeg gerne ved, om han også kører med brint. Så skal vi jo nok samme vej. Han kører ikke ret stærkt i hvert fald, ellers så er det bare mig, der er blevet en lille smule for modig. Og har trådt en lille smule for mig på gassen indimellem. Ej, jeg tror, han kører de 80, han må. De der humler, dem synes jeg ikke, de reklamerer ret meget med. Det er ikke sikkert, det lige er kutumen op og sætte skilt op, at nu kommer der snart humpel. Der er noget af en gletsjergrav der, eller hvad man skal kalde det. Der kører biler bagved, der kører hurtigere end os. Og helt glat kan det ikke være. Han kører med eddike. Nej, det gør han ikke. Der står Eddie bagpå. Der kunne have stået eddike. Jeg tror ikke, der står noget bag på vores. Det har jeg slet ikke været ude at holde øje med. Vi vil jo nærmest lige holde øje med vejen her de sidste 200 km, så vi nu også kommer hele skinnet derop. At komme udenom ham der, det bliver nok en lille smule svært, så den kommer nok til at hedde omkring 70 i timen. Jeg har lige sat min fartpilot på 70. Kører han fra os, så kan vi jo lige give en 5 km. Jeg kan så nogenlunde styre det på fartpiloten, hvordan og hvor tæt jeg vil lægge på ham. Jeg vil ikke lægge alt for tæt på ham, fordi hvis han laver en katastrofe og bremsning, så er det jo med at være så langt tilbage, at jeg kan nå at bremse op. En saksbar, han kører med meget mere end mig, er faktisk ret stor, for jeg har kun 4 tons i. Det er ikke ret meget, og det er nok derfor, vi er så ret hurtige, når vi skal op i fart. Men klokken den er alligevel blevet 17.51, kan jeg se på uret dernede. Og tiden, den rejsetiden, den har faktisk været meget lang. Men vi burde have tid nok. Masser af tid, det kan vi faktisk lige se på rutenvejseren. Vi har 26 timer tilbage. Nu begynder det at lægge sne herude på vejen igen, og så kommer alt det sharp her. Det var ligesom, synes jeg lidt, også det der indikeret, inden det kørte ind i sharpen sidste gang, at der kom lidt sne, der lige stak ud på vejen, og så kunne vi se, at det her sharp her, det kommer. Nu prøver vi at holde den på de 75, fordi ham var foran, da han har da ikke taget farten ret meget i dag i hvert fald. Og bilerne der bagved ved jeg faktisk heller ikke lige, om de kører bagved stadigvæk, eller hvad de gør. Men rutevejseren siger, at vi kører med brint. Og vi får 115.000 for turen. Det er ikke meget at få for at køre herop.
Men jeg synes, at når vi nu er i nærheden af så flotte land, som vi kører i her, så skal vi selvfølgelig også have æren af at komme op og kigge, fordi hvem ved, hvornår kommer vi til Færøerne og Island igen? Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Men vi skulle gerne have kørt en masse penge i kasse. Jeg kører faktisk en lille smule ud midt på vejen, fordi jeg har ikke lyst til at køre ind i de driver der. Der ligger jo også en lille smule sne en gang imellem ud på vejen. Det skal vi helst heller ikke gerne alt for meget ind i. Så vi lukker den der ned igen. Nej, der stod ikke lige, hvor langt der var tilbage. Men kan vi ikke se det på Route Advisor? Kan vi ikke se nej? Nå, pyt med det. Vi når derop, når vi når derop. Vi har 25 timer, og det er jeg helt sikker på, at vi nok skal nå. Holder der en bil? Det kunne godt være en politibil, der holdt øje med, om vi også kørte af den hastighed, vi måtte. Eller om vi rent faktisk kører for stærkt. Men nok om det. Vi kører op med læsset i en fart, og så skal vi have fundet en ny fragt, der går fuldstændig den samme vej tilbage. Det er vist kun den ene vej her, der fører ned til færgen igen. Og så skal vi have fundet en rigtig, rigtig god fragt, som vi kan sejle over til Norge eller Danmark med, er min forventning. Så var der jo nogle glatte steder deroppe af, hvor at min lastbil den faktisk gled en lille bitte smule. Der er 99 km tilbage. Og nupper vi jo her nede ved vandet. Så må vi jo så se, om vi skal have forseret nogle flere bakker og nogle flere steder, hvor der ligger sjap og dislignende, når vi kommer derned af. Men den lige at blive rød, uden at jeg egentlig ja, det var lige for, at jeg ikke nåede at bremse. Vi har kørt 21 på den tankfuld her. Hvis vi lige prøver at kigge på tanken, og vi har kørt 721, så har vi over en halv tank tilbage. Og det er dejligt, at vi har kørt så langt i den her lastbil, uden vi behøver at spekulere på, om vi skulle have været ind på tanken lige herhenne bagved. Nu må der meget gerne blive grøn meget snart. Så fik vi grøn lys. Det fik vi faktisk lige det, jeg så, der kom biler herhenne, så fik vi grønt. Vi står meget, meget tæt på vejen, men de er nok, der har nok været en eller anden form for stenskred her, de er nødt til at skal have fjernet siden den ene vej. Vejbanen er jo stoppet. Det var da også super træls, men forhåbentlig kom der ikke nogen lige det. Klipperne de valgte at skride ned på vejen, fordi det kunne have været katastrofalt om kørende i en bil. Og så der kom sådan nogle klipper ned. Uanset om de så bare havde skubbet bilen ud i vejkanten, eller hvad der var sket, så havde det været katastrofalt alligevel. Og vi skal den her vej rundt, og nu kommer det her sne ud på vejen igen, så må vi hellere tage farten en lille smule af. Den vejen den går ret meget lige ud. Så længe man bare holder rettet lige, så håber jeg ikke, der sker alverden. Hvad kører vi? Vi kører lige lidt over 70. Kommer der et sving herop, så er jeg nok nødt til at tage farten en lille smule af. Det er i hvert fald ting bare at gøre, for ikke at risikere at komme til at skride, ligesom vi gjorde på et tidspunkt for ikke så længe siden. Det virker også som om, at det er en lille smule sværere at trække igennem her. Nu er det ikke bare sjap mere, nu er det sne, der ligger. Det er ikke så rart at køre i, det kan jeg mærke. Det gælder om at blive nede i sporet i hvert fald, fordi kommer man op ad den, så begynder den at glide. Så det må vi lige se. Jeg kan se, at den bil, der er bagved, han må have nogle ret gode dæk på, fordi han følger egentlig bare med. Men super spændende at komme til at ligge og køre i. Man kan egentlig også se over på min GPS derovre, at den advarer mod, at der er sneglatte veje. Og det må man da i hvert fald sige, at der er lige her. Og jeg kan ikke trække op i tredje lav. Jo, det kan jeg godt, men jeg kører lige med under 1000 omdrejninger 50 i timen. 50 i timen, det er nok fint nok lige sådan, som det går lige nu. Jeg synes ikke, at stigningen den var så høj, at vores
580 heste, eller hvor meget vi nu har, det kan jeg ikke engang huske. 680 tror jeg, vi har. Kunne have problemer med at trække en 4 tons trailer op, eller i hvert fald en trailer med 4 tons i. Men sne, det er utrolig hårdt at køre i. Det ved man jo selv, hvis man har været ude at cykle, eller man har været ude at køre. Nu blev jeg over det købet overhældt. Han var rimelig modig. Men det er lige meget. Jeg kører med brint. Jeg skal ikke risikere at komme ud og så få prikket hul i den tank her. Overhovedet, fordi brint det er meget, meget brandfarligt. Så vidt jeg lige husker, om det skal blandes op med noget for det egentlig. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror egentlig, at brint det bare er rigtig farligt. Men det vil jeg ikke hænge mig op på. Nogle gange så kan man selv komme i tvivl, når man sidder her. Og andre gange så ved man, at sige med det samme, at det er jo rigtig farligt. Man skal bare hælde noget i en underkop, og så kører den hen over bord, så varme fra underkoppen gør egentlig, at det går i lidt. Men det er nok mere æder, jeg tænker på. Så brint, det ved jeg faktisk ikke helt, hvor brandfarligt det er. Det kan godt være, at jeg har taget fejl af brint og æder. Nå, det vil jeg ikke hænge mig op på. Nu skal vi i hvert fald til højre, og så må vi snart være der. Vi hellere blinke i god tid, for der kører biler bagved, som vi rent faktisk sænker. Det havde jeg ikke lige troet, jeg skulle køre og sænke biler. Og den vej her. Jeg tror da, at vi er ved at være ude ved havet. Jeg tror, det er vand, vi kørte ved siden af for lidt siden. Det var nok mere en sø af en eller anden art, men det her, det ligner et hav. I hvert fald langt over, hvor man kan se alt land og alle verdens ting og sager. Det handler om at komme ned i fart her. Ret farlig svind, det her, hvis det er ret glat. Det er jo kun lige den der barriere der, og så har vi vand. Det må ikke være behageligt. Kør her, når der er rigtig glat. Så nåede vi næsten destinationen. Ind til højre her. Jeg kan egentlig bare lade den stå i anden. Jeg burde den fint kunne trække, når vejene de er skrab så fint, som de er her. Vi er oppe af noget bakke og sikkert formentlig om bag ved nogle bjerge. Nu blev det så også mørkt udenfor, at de mener, at vi skal have gadelamperne tændt. Heroppe af, og så får vi sne igen. Nu begynder det at blive en lille smule spændende, synes jeg. Det havde jeg ikke lige forventet skulle ligge heroppe af. Det bliver nok endnu mere spændende, når jeg skal nedad igen. Den kan faktisk godt lave hjulspind. Prøver vi lige. Ja, der gjorde den det lige. Nu prøver jeg at blive i et. Selvom jeg ikke kører med så mange omdrejninger, så vil jeg helst blive i et højt gear. Fordi chancen for hjulspind er lavere, når man har mindre omdrejninger i højt gear. Opad her, så jeg tror, vi kommer til at havne ret langt op over havets overflade, når vi er heroppe. Rundt her, man kan se faktisk en gang imellem, hvordan spejlet ud det ryster. Lige så stille rundt igen. Det er spændende. Nu ved jeg, der er mange, der sidder og tænker, hvordan kan man køre på Island, hvordan kan man køre i snevejr. Det er fordi, at jeg kører med noget, der hedder ProMods, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Jeg ved, der er før nogen, der har spurgt, hvordan man lige bærer sig ad. Det er single player, så kan man have noget ProMods. Det kan man også i multiplayer. Så kan man få lov at køre de her helt fantastiske steder rundt om i verden. Der snart være der. Jeg synes da faktisk, jeg har kørt ret langt. Kom vi i hvert fald ud, hvor der er en lille smule mere sharpet. Der er spor i sneen. Dybere spor i sneen. Så tror jeg, vi nåede destinationen. Så det var godt. Hvad står der på det skilt, der står der stop? Det gør der faktisk. Vi må hellere stoppe her og så lige finde ud af, hvad vi skal. Så det er håndbremsen. Jeg tror, jeg går ind og ser, om der sidder en derinde. Det ser ret hyggeligt ud med dit lys der. Og så finder vi lige ud af, hvor vi skal have læsset af hen. Nå, vi skulle følge ilene helt ned i bunden af det stenbrud her. Og så skulle der dernede stå nogle trailer, og der skal vi sætte den her inde imellem de andre.
Og jeg fik at vide, at jeg skulle nok ikke køre ret meget mere end 50. Det vil jeg prøve, i hvert fald ikke når jeg drejer. I det der kan komme til at ske, hvis traileren skubber, ja, den trailer her, den skubber ikke ret meget på lastbilen, for den vejer ikke ret meget. Så i forhold til en fuld tankvogn, er det her ingenting. Og om jeg lige kommer over 50 rundt i svingene, det ved jeg ikke lige, om jeg gør, men jeg kan jo selvfølgelig gøre alt for at passe på. Men det er fordi, at hvis den begynder at skubbe, og min forhjul de simpelthen glider på det grus her, så understyrer min lastbil. Og så uanset om jeg drejer til venstre, så kører den nærmest lige ud, og så havner jeg inde i klippen. Det er ikke så godt. Der står der i hvert fald nogle trailere. Der sætter vi den lige inde imellem. Der tror jeg. Sådan. Vi ser om det er derovre, vi skal sigte. Det tror jeg, det er. Nå, nu har vi egentlig rimeligvis styr på den derovre. Vi har den derinde af. Så vil jeg lige kigge herovre igen. Se om vi kan ramme hernede imellem. Det er egentlig ud som om, at det går rimelig godt indtil nu. Det er ikke helt lige, men det skal man sådan set lige gøre. Jeg kan ikke sætte traileren så skæv. Prøver vi lige igen. Jeg tror, det er lige nøjagtigt, ja, der. Så god. Kom. Lange. Den piller jeg jo af først, fordi det her er jo lidt lært herinde, at det skal med. Så jeg piller lige slangerne af, og så sænker jeg hjulene bagefter, og så må vi ind og se, om vi kan finde den. Sådan. Så fik vi den læsset af, og vi fik penge i kasse, og det var dejligt. Og jeg fandt lidt uden for den her grusgrav. Der er jo ikke ret meget, der kan ligge indenfor, faktisk, selvom det er et ret stort stenbrud. Men der fandt jeg faktisk en tur til Viborg i Danmark. Så det var mega dejligt, at vi lige kan komme til Danmark med en gravmaskine af en eller anden art. Eller en kran, eller hvad det nu lige var. Men det var jeg egentlig også ligeglad med. Det var ikke fordi, det vejede så synderligt meget, og ville få 142.000 for at køre med den. Men så er vi i Danmark, og så kan vi begynde at køre nedad igen. Mod syden. Jeg tror, når vi kommer ned igennem, ned mod Tyskland, så skal vi prøve at se, om vi ikke lige kan. Der skal man lige være en lille smule ops på, ikke at køre alt for stærkt i det sne her, kunne I lige se. Men jeg reddede den. Den der var meget, meget hjulspændt nu, hvor den ikke har noget på. Og man skal nok ikke lige friste af skæbnen, selvom man er lige tilbøjelig til lige at give noget gas her, så man kan drifte af sidelands her henad. Det skal man ikke. Og den her tur her, den har vi jo ligesom set, hvor jeg kørte med trailer. Det gik faktisk fint, og nu vil jeg prøve den uden trailer. Det kommer til at gå endnu langsommere, kan jeg mærke. Fordi, hvis det går ret meget mere opad, så er jeg lidt i tvivl om, at jeg overhovedet kommer op. Den spænder bare. Men vi skal cirka 100 km over mod færgen igen. Og så skal vi have læsset den her kran, den er sådan set læsset. Vi skal have sat traileren på, og så skal vi have den lange sejltur hjem til Danmark igen. Det bliver mega godt. Så har jeg været inde og tale med dem inde på virksomheden, der skal have fragtet traileren. Og jeg skal lige herom bagved og hente den. Det var noget af en tur uden læs på, så jeg vil helt klart foretrække, at når jeg skal køre om vinteren i snevejr i lastbil, så vil jeg rigtig gerne have, at der er læs på. Det andet her, det var ikke så nemt, og nu kommer jeg ud i noget sne igen. Hvor vi egentlig også bare laver en masse hjulspind. Forhåbentlig kommer vi snart ud af... det var her, vi skulle veje. Det må vi hellere gøre. Ja, nærmest næsten ligesom at køre rigtig i sne, fordi deroppe der er man heller ikke, hvor man skal dreje, fordi det hele det er bare vildt. Op i høj gear. For at være sikker på ikke at spænde.
traileren, den står oven i købet indenfor. Det var da faktisk ret smart. Så var der lige en snedrive. Vi lige over til den rigtige port. Jeg er lige ved at køre en lille smule herudad igen, så nu er jeg lige sikker på, at jeg kommer til at bakke lige for. Form for kran, vi skal ud og have på. Sådan der. Ud, så skal vi om og forholdes. Jeg synes, at det er helt enkelt noget, hvis det ikke er hydraulisk. Det er lige nøjagtigt hydraulisk, så det var godt. Men det er noget af en monster, vi skulle køre med. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor meget den var. Kører vi lige slags mumpe. Det skulle da være, men det er mega godt lavet. Jeg tror, det er sådan en kære kode. Nå, det var lige meget. Nu får vi i hvert fald lige den her sat på i en fart. Og lige snart sætter kablen på, så må benene sådan set på mig. Så kom de på. Der kom lys på det hele. Og hvad med benene? De er oppe. Den er suret godt fast med kæder, kan jeg se. Så er vi egentlig ved at være klar til at køre ned mod færgen og så køre til Viborg. Løsne håndbremsen, og så venter vi lige på en lastbil. Og personbil. Og håbe på, at vi kan trække i gang. Det kunne vi godt. Nu har vi da fået en lille smule vægt på baghjulene. Ja, her er det jo lige lavt, så man lige kan køre under, så er der rør her, der sikkert går over med brandvarmt vand eller andet i den stil. Så går turen ned mod færgen igen. I sne og slud. Gav varerne ud. 40 km i timen anbefaler de her. Se, hvad vi kan holde os under. Ja, vi er nede på 30, så det kan vi. Men vi trækker en lang kø. Ja, fordi jeg ikke har lyst til at give ned. Lige nu i hvert fald, fordi så risikerer vi bare at komme til at skride en lille bitte smule. Nu er jeg nødt til lige at sætte den ned igen. Bare håb på, at den ikke motorbremser alt for mig. Jeg giver lige selv lidt på motorbremsen en gang imellem. Jeg kan jo risikere at komme til at motorbremse så meget, at baghjulene de egentlig bare står stille. Og ham der, han holdt pænt og ventede på, og han kunne komme rundt. Han kunne godt se op i de små sving deroppe, at det kunne man ikke. Man kom lastbil fra hver side af, så han er nok meget vant til at køre heroppe i Island. Det er jeg ikke, og det tror jeg heller ikke, jeg bliver. Det er ikke så nemt. Når man bare kører ned af... Jeg har glædet min lastbil faktisk lige igen. Det er ikke så nemt som bare at køre ned af motorvejen. Som vi skal, når vi kommer til Danmark, så må vi jo skulle til Viborg. Jeg ved ikke, hvad der... Ej, fra Hirtshals til Viborg, det er nok noget af en omvej at køre over motorvejen. Jeg tror måske bare, at man normalvis vil køre ned over Løgstør og den vej. Ikke ud til Aalborg og nedad. Det tror jeg ikke i hvert fald. Nå, vi må derud af, og så må vi jo se, hvordan vejret det er, når vi kommer længere ned i landet, om det bliver bedre eller ringere. Men en oplevelse at køre her, det er det. Det kan varmt anbefales for dem, der ikke har prøvet at køre i Island i sne og gøre det. Det er nok noget, der fyrer herude. Det er nok fordi, der kører biler. Jeg kan ikke se, hvorfor det skulle fyre sådan. Det ved jeg ikke. Det ligner nok ikke... Det ligner ikke sne... Støv fra biler af. Jeg ved, hvad det så er. Nok varme kilder. Der kommer ingen derfra.
timer og halvanden derfra, så kan vi godt bruge en lille smule af den anden vejbane. Og vi er sikre på at komme helt rundt. Det kom vi der, så skal vi til at lægge og køre efter to andre lastbiler opad her. Måske er det fint nok, så kan de bestemme farten. Hvis de kan holde en fart, så må jeg også kunne. Altså når det begynder at sne, det kan godt være, at deres lastbil er meget hurtigere og stærkere end min. Når der ikke er sne, men hvad man skulle måske læne sig en lille smule op af nogen, der er lokal, når man ligger og kører sådan nogle steder her. Fordi de har prøvet det før, og de, så tænker de ikke ham der, han er jo ikke rigtig rask. Her er faktisk ikke kører stærkere. Jeg er ned i første, det skal jeg ikke. Jeg når op, inden jeg skal i første. Derfor de andre, de har lidt problem med at komme op i. Og ikke fordi man kunne få helt vildt meget tilløb på, jo. Vi skal egentlig også til højre her. De skal nok også ned til færgen. Sådan der. Ej, jeg tror egentlig, vi fortsætter hen på tanken. Fordi nu er det jo snart aftens madtid. Og jeg skulle nok heller ikke have været drejet der. Tank, det behøver vi jo ikke. Det behøver vi jo ikke gøre hver dag nu mere. Men nu kan vi holde her, fordi klokken den er blevet mange. Håndbremsen, så kan lastbilen lige stå der og køle lidt ned, eller tage omdrejninger, så turboen lige ikke kører på fuld drøn, mens jeg slukker, så der ikke er noget smøring til den. Det vil ikke være rart i sådan en ny, flot lastbil, som vi har her. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.